Midt på Bornholm finder du den tredje største skov i Danmark, Almeningen, og her finder du Ekkodalen. Skovens centrum er H.C. Ørsteds Kilde, som i dag også kaldes Ekkodalen. Det er også der, du finder Ekkodalshuset. Ekkodalshuset er en café, som danner gode rammer til selskaber, fester, foredrag, koncerter og også til hverdag som frokoststed eller café. Ekkodalen er Bornholms største sprækkedal. Den løber fra Saltuna i øst og 12 km gennem landet ind til Vallengårds Mose. Men faktisk er den endnu længere, for den kan måles under jorden helt til Arnæs i vest. Den løber altså hele vejen tværs over øen. De stejle klipper langs Ekkodalens ene side kaldes Dyrtebakkerne, men hed oprindeligt Stortebakkerne. Først blev Ekkodalen kaldt for Kodalen, hvilket skyldes, at kongen havde givet bønderne på Bornholm ret til at lade deres kvæg spise der. Når du besøger Ekkodalen, er du næsten også nødt til at teste ekkoet, men på grund af den store skov, som vokser, er ekkoet ikke så kraftigt, som det var tidligere. I Ekkodalen kan du også finde bisonokser, som kom til Bornholm i 2012 fra Polen. Det er et projekt om at få europæiske bisonokser tilbage. De er her først og fremmest for at hjælpe med at skabe en bedre natur. Store dyr som bisoner er nemlig en vigtig del af skovens natur. Tragedien Ekko. En gang i en græsk oldtid led en helt almindelig jordkvinde, Liriope, der fik et drengebarn med flodguden Kepius, som hun kaldte Narcissus. Allerede da han lå i vuggen, faldt alle stor kærlighed til ham. Alle sagde til Liriope, at han var smuk og utrolig dejlig. Det fortsatte de med at sige om ham. Da han kom i puberteten, hvor mange piger og også drenge var interesserede i ham, men han afviste dem alle sammen. Det gjorde især ondt på en af dem, skovnymfen Ekko, som ikke ville eller ikke kunne give slip på ham. Hun fulgte efter ham overalt. Ekko havde desværre et stort kontraktproblem, fordi hun ikke kunne gentage det, andre lige havde sagt til hende. Derfor hed hun Ekko.